Charlie. Double XP. Charlie secure. Det er jeg. We have taken the lead. We're taking Bravo. Sebastian, har du set den der tv-serie, der hedder The Boys over Amazon? The Boys, den der med de der... Ja, første sæson har jeg set, tror jeg. Ej, du skal se alle sammen. Kraftedeme, den er fandme god, mand. We're taking Alpha. Jeg så et afsnit af det, Kenneth, efter du sagde det. Ja, Det var første afsnit, inden jeg gik i seng, der hvor han står med sin kæreste, så kommer ham der A-Train løvende. Ja, står bare med hænderne. Står han bare med hænderne i. Ja, fucking fedt. Det er kraftedeme, altså der er så meget humor i den, og altså man forventer jo at de der, de stærke der, jeg skal lige koncentrere mig. Ja, Jamen, man forventer, at de er nogle gode helte, ikke? ja, det er nogle gode helte, og så har Homeland, han er bare, Det er bare tyran. han er så syg i hovedet, han går og drikker modermælk. Altså, han er så syg i hovedet, mand. De er altså virkelig godt skrevet de der karakterer der. Ja. Ej, den er så fed. Vi er i gang med den sidste sæson. Fedt. Nå, I får lige sådan en advanced UAV op. Friendly UAV online. Så skal vi se, hvor de er henne. Skide godt. Losing Alpha. Secure all objectives, but the battle's not over. Siger han, jeg camper. We've lost Alpha. Det kan jeg. Vil du det? Camper kraftet med ikke, mand. Triple kill. Fury kill. Snap kill. Ja, Securing objective Alpha. We hold all objectives. Well done. Friendly UAV on station. elsker advanced UAV. Ja, den er også god. Jeg får den kun sammen med dig. Har han sgu lige igen. UAV is authorized. Enemy Ja, taking der boy. Enemy securing Charlie. Our counter UAV is active. Jeg har fået min Vitold chat igen. Jeg kan ikke proppe den på, fordi Get it back. min anden er ikke udløbet endnu. Nå, okay. Copy that. Phoenix 2-3 is on station. Go for tasking. Hostile spotted. Securing objective Bravo. We're taking Charlie. Ej, de er krydset, mand. Objective Charlie secure. Ej, Enemies taking Alpha. Objective Alpha is compromised. Take control Bravo. og de er der, Sebastian. Ja. Ja, lige ved siden af dig. Patty, Ja. har du nogensinde set en DNA-pump? Nej. Kigger op i luften nu. Klar. Okay, ja, Hvad sagde du? Det er lige nuke til mig, jo! Hvad gør de? Det slår alle ihjel på mappet. så Det der er helt på lortet, 25 vel? kills, hun er død. Hold da kæft. Ja, det kender vi ikke noget til, vel, Patrick? Nej, det gør jeg kraftedeme ikke. Det kommer vi aldrig til. Åh, kæft, mand. Så kan han lære det, ham Jonas. Så har jeg flere nukes end ham. Nå, har I sådan en vedløb i You're tog? halfway to mission Nej. complete. Finish it. Ej, for helvede. Copy. Phoenix 2-3. Det var helt vildt, altså det kører bare for mig lige nu. UAV on station. Det er sgu da dejligt. Ja. Ej! Din lille luder, mand. Ej. Jeg skal prøve Ej, at lade det dig. lyder kraftigt. MTAV returning to base. Ej, de Det er var min så... første death, det var da noget værre nu. Destroyer Overwatch. Han er først død nu. Ja. Jeg løber bare efter dig, tror jeg.
Engaging enemy. Engaging enemy. Vi er over mod B. Securing objective Bravo. Objective Bravo secure. Ej. Securing objective Charlie. Den der. We hold all objectives. Nej. Well done. Stay vigilant. Friendly Overwatch Hilo inbound. Fik den lige. Enemies taking Bravo. We are losing Alpha. Åh, Jeg nåede lige at to. få min Overwatch Halo. Nice. Objective Bravo is Jeg fik du compromised. Overwatch. Hvad for noget? Kilo helikopter. Helikopter. Nå, ja. Enemy securing Ja. Charlie. Jeg kan godt se, at du er ved at han... We're taking Bravo. ham der for... Homelander. Homelander. Ja. Han drikker modermælk. Ja. Han er syg. Han er syg i hovedet om der. Det er klemme, man endelig laver en DNA-bomb. Ej, nej. Ja, selvfølgelig. Jeg er pisse dårlig. Hold kæft, man. Close to objective. Hostile UAV in the area. Hvor er folk henne? Enemies taking Jeg Bravo. kan heller ikke finde nogen. Jo, de er herovre ved C. Need assistant taking fire. Enemies securing Bravo. Der er også nogen med B. We're taking Charlie. Okay. Ej, mand, jeg var på vej over til Charlie. Det er skudt i ryggen, mand. Det er også noget. Friendly UAV online. We're losing Alpha. Enemies taking Bravo. Securing objective Charlie. Åh, We hold all objectives. Well done. We've lost Alpha. Well Friendly done. counter UAV is online. We're losing Charlie. Overwatch Hilo ready for tasking. Fox to system state. Objective Charlie is compromised. Get it back. sådan fætter. We're taking Charlie. Enemy securing Bravo. Hostile spotted. Ej. Charlie secure. Det var et kill for Overwatch Halo igen. Fedt. Enemy securing Charlie. Og ærgerligt, We're min taking Alpha. Ej, for helvede, mand. We took the line. We've secured all objectives. But the får lige sådan en deroppe igen. Got it. Så kan vi se noget. Station. Dejligt. Hold da kæft, mand. The mission is complete. Good work. Easy. Hvad betyder det? betyder, altså EZ betyder easy. Nå.